You got that dance, you got that bongo drum, you got that whiskey cover, you got that gaze, you got those magic. Hvad så folkens? Jeg har valgt at prøve at lave en gameplay, eller en gameplay, men en lille vis hurtigt, hvordan I kan tjene penge nemt. I kan tjene fra, hvis I tager den hver 3. til 5. minutter, eller 4. til 5. minutter omkring, så tjener I 7.000 per gang, og den tager godt og vel max 1-2 minutter klar. Og hvis I tager den hver time, så tjener I omkring, jeg tror du mener det er 19.000 eller sådan noget. Eller mere. Jeg kan ikke helt huske det. Det I simpelthen gør, det er, at I går ind i start, ind i online, ind i jobs, ind i host, jobs, en job, og ind i Rockstar Create. Og så går I ind i missions. Så er der en helt anden i bunden, der hedder Podshot. Den skal I simpelthen lige ind i, og den ser sådan der ud over i siden, kan I se. Den går I bare ind på, lige hurtigt, og trykker ja. Og det bedste her i den her mission, det ville faktisk at være at have en, ja, mikro SMG. Det eneste mission kræver, det er faktisk, du er i rang, 26 stykker deromkring. Det er sådan, rang 25 kan jeg se, det står der. Og jeg har skud på det. Så tror jeg, man simpelthen bare play. Står her, du er sikker på det, at du ikke vil have flere spillere med og sådan noget. Det siger du bare ja til, for missionen er faktisk så røvnem. Og det bedste i starten også, at du har en bil, for det gør den helt lidt nemmere for dig selv. For det meste. Jeg kan ikke huske, om jeg havde en bil. Det havde jeg så ikke. Men tag heller bare ind din egen bil eller et eller andet, så holder bilen her. Nede. I stedet for at skal tage på motorvejen og risikere jeres liv og sådan noget. Så vil missionen også bare tage længere tid. Jeg foretrækker at bare lige stille mig med mikro SMG, sådan cirka, nu skal jeg lige fortælle jer noget, når jeg hen efter. Missionen er faktisk så røvtæt på, at det kan, nu kan I se menneskerne, der er deroppe. Dem skal I sådan set bare, lol, og så finder du først du er bagefter mig. Lige pluk, og nu kan I se, bilen er der. Det er en blå prik. Så blokerer I bare vejen for den. Sådan her. Og så lige sætter jeg dækning. Nu kan I se, bilen kom kørende her omkring hjørnet. Der kom den. Den er der. Og det eneste, de skulle der, det var sådan set bare at skyde manden. Så hopper I bare ind i bilen. Og hvis jeres bil holder lidt i vejen, så kører I selvfølgelig bare ind i den igen. Sådan der. Så har jeg simpelthen bilen, så skal I bare køre ind til Trevorman. Kort øjeblik. Nu har jeg klaret for at gøre længe siden, så jeg tjener ikke lige andet end 7.000. Men alligevel kan det rimelig godt betale sig, fordi missionen tager 2-3 minutter deromkring. Godt og vel. Så der. Altså hvis ikke du laver fejl og ind og kører og sådan noget, så vil missionen tage kortere tid og alt muligt. Så skal vi bare hen til Trevorman, og så har vi nemt tjent de 7.000, og det er simpelthen så nemt tjent penge. Det kan jeg betale sig at købe pengene i. Det er 2 eller 3 minutter på en time, det kan du hurtigere tjene 100.000 og over det, ikke? Det er simpelthen så nemt tjent penge i den her mission. Der er også en anden mission, jeg lige skal vise jer, hvor I simpelthen tjener også nogle penge. Jeg tror, I tjener 12.000 hver gang. Den er simpelthen også nemt, tager 5-6 minutter og sådan. Og den kan I gøre, jeg kan ikke huske, jeg tror måske også hver time, du tjener de 12.000, jeg kan ikke huske. Vi kan lige prøve den her bagefter, jeg har næsten også lige klaret den, så det er nok kun der omkring 7 år, så vi tjener den der. Men og det skal lige siges, første gang jeg klarer den her mission, så tjener jeg også kun 7.000. Så skal I vente en time bagefter, og så tjener I de der, så kan det rigtig, rigtig godt betale sig til den her mission. Men først når I har klaret den en gang. Så kører jeg simpelthen bare ind til Trevor her. Sådan. Så skulle skåren vi ud af bilen, og så ind og snakke med Trevor og Trevor. Hey, what you got there? Cool. Hey, listen, did you bring any fiber or something? I'm a little backed up. Alright, you know what? Ron will take care of that. Mission passed.
Og XP giver også rimelig godt. 7.000 tjener du blandt Bitcoin. Og så 1.230 i det. Og så bliver man automatisk transporteret ud til, ja, når man lige har trykket continue, så bliver transporteret ud bare til det normale spil igen. Ind i Trevors garage. Sådan der. Så får vi, nu vil jeg lige se en anden mission også. I går igen bare ind i online jobs. Host jobs. Rigs, Rockstar Creates. Der. Og så den der hedder Calter. Jeg skriver lige ned i kommentaren. Det kan også lige komme til at stå op på skærmen. Det siger vi bare. Okay. Og så går I simpelthen bare ind i den. Der skal I have sniper. Det vil sige, der var et eller andet. Rang 36 eller sådan noget, man skal være i, mener jeg der. Ja, rang 36 skal du være i for at kunne klare en mission. Det vil være det bedste, hvis du har sniper. Og jeg er i rang 51, som I kan se. Og der er rig Harry Falcons musik på. Og den er, det, jeg vil næsten sige, måske bedre kan betale sig, men bare lige bruge 1 minut eller 2 minutter længere tid. Det I simpelthen faktisk bare skal, det er, I skal tage jeres sniper frem. Så løber I herhen. Tag ham der i, ramme ham i headshot, hvis I, jeg bare kunne ramme nu første gang. Sådan der. Og løb ned til bilen. Så tager I bare bilen her. Bakker tilbage her, som I kan se, jeg også gør. Så kører I herned. Bare lige sådan der. Sådan cirka det samme sted, som jeg kører nu. Skal I også gøre det. Så der omkring. Så parkerer I bare her. Og stiller I herop. Så bare hurtigt lave en masse af dem her. Og nu kan I se, dem der de løber op mod os, dem tager I bare lige quick. Ja. Og nu kan I se, der kommer to heroppe herovre. Dem jager I bare lige til at tage sådan der. Sådan. Der mangler lige en dernede med sniper, kan jeg se. Ham tager vi bare på bil, så. Så hopper I ind i bilen. Sådan her. Og kører dernede efter. Her. Eller anyway war. I vil det. Så holder her. Og tager dem I kan med SMG'en her. Bare lige for at rydde banen. Fordi nu kommer helikopteren, og det er så sygt nemt. Nå ja. Gemmer de så selvfølgelig. Og det eneste de faktisk bare skal, det er faktisk at vente til den lander nu. I har ikke engang dræbt den derovre, nødvendigvis. Men det vil nok være det klogeste lige at gøre. Og han lander faktisk. Bare lige hurtigt. Bare vent til han lige er landet. Så prøver vi også tid på det, men det er så det. Det kan vi ikke rigtig gøre noget ved. Bare lige så vi ikke kan få ham hurtigt. Nej, det er så ikke så nemt lige at skyde der igennem om bare. Og det eneste de skal nu, det er faktisk bare løbe op og tage helikopterne. Nødvendigvis nok også måske lige huske at tage ham der, for det glemte jeg så lige nu. Og lige, bare lige flyve lidt op, muligvis. Og lidt væk derfra, fordi det kan godt lige blive et problem i starten. Hvis I mangler liv eller noget, så bare lige vent lidt. Sådan her, ligesom mig. Så skal I bare til jeres krog frem neden under jeres helikopter. Og dreje sådan cirka sådan et stykke her rundt. Og så falde lige så stille ned. Efter den trejle ting der, I kan se der. Den burde være rimelig nem. Den her mission. Jeg tror endda også en godt og vel level 30 eller 26 vi kunne klare. Men det er påkrævet at man skal. Eller det er påkrævet at man skal faktisk være i rang 36
for at kunne klare den. Eller for at kunne være med i den for det første sekund. Og det eneste, de skal nu, det er faktisk bare at flyve her og derovre. Det er en hurtig og let mission. Det er simpelthen sådan nemt at tjene penge i den her mission. Fordi de har fjernet den der money glitch, der var ude i vandet. Hvor man simpelthen bare svømme for sig ind pengene, ikke? Og ja, det var måske også lidt for nemt. Så er det eneste, de skal nu. Jeg kan ikke lige snakke med vores Skype, desværre. Sorry. Det er faktisk bare lige flyve hen over det her. Og så ned ad træet eller ting der. Mission passed. Og så har I simpelthen bare klaret missionen. Så får I 15 JP og 12.000 kroner for det. Og 1.525 XP. Missionen er så simpel, at jeg tror ikke rigtigt, man kan kikse den. Man kan muligvis godt dø en gang, men du har heldigvis et liv, også til at klare den. Et ekstra liv, hvis du skulle dø. Nå. Og så som I kan se her, pengene er ikke bare humbug. Jeg har tjent 33.042 kroner, godt vel. Men jeg har så også lige taget nogle af de der 7.000 kroners missioner der, nogle gange. Dem kan vi lige aftale igen i banken. Og så er jeg faktisk stort set klar til bare at gøre det en gang til. Det er simpelthen den nemmeste måde, og jeg har åbenbart en dusør på 5.000 på mig. Nå, hvis I kunne tænke jer at spille sammen med mig, så hedder jeg MC Ball. Jeg ansøger mig bare over PSN 3, jeg vil rigtig gerne spille med jer. Især danskere, fordi de er nemmere at forstå. Eller bare I kan nogenlunde eng, eller nogenlunde dansk. Men tak for at se med, og håber I kunne lide det, og håber helt klart, at I vil prøve at bruge det, og ja. Jeg mener altså også, det virker også, som I kan se, og jeg vil faktisk love jer det med gang 10. Ja. Men jeg husker at subscribe til min channel. Det her, det var bare lige noget, jeg opdagede, det var simpelthen så nemt at tjene penge på. Så ja, skriv ned i kommentaren, hvis nu I synes, jeg skal prøve at finde ud af noget mere om det her. Og ja, like, hvis I synes, at det er fedt, at jeg har fundet det her, og jeg skal lave flere, og den har været god, og bla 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 bla. Og don't like, hvis ja, I ikke kunne lide den. Ja, det er nemlig. Vi snakkes YouTube.